Hey venner, velkommen til. Mit navn er Zoic. Så har vi sgu en Ocean Complication Part 3. Er I friske på den, venner? Jeg håber kraftigt. Jeg er klar. Vi ses til næste gang. Oh yeah. Hvor sagde den der? Nej. Hallo? Ja, er du okay? Hallo? For helvede, mand. Pis. Den har værktøj frem, mand. Og det er bare at give den gas. Kommer jeg kraftedet med at give dig støtte. Ja. Jeg håber, du er klar. Jeg tror, der skal nogle flere ting til. Jeg henter lige noget værktøj. Goddag, din flotte fyre. Hej med dig. Jamen, tak for det. Jeg skal lige hente noget værktøj. Han henter vinkelsliberen. Sagde han det? Hot shot lige det. Der er ikke nogen ben, du. Ikke nu i hvert fald. Altså, sidste tidspunkt, jeg mister et ben, du ved, at lægen, han har mig forkert på en blodet ryg, det sker jo selvfølgelig aldrig. Hey. Jeg vil ikke dø i dag. Du skal da ikke dø, du er min varetægt, mand. Ikke? Hvad se her? Nu skal vi lige se på de ben der. Kan du lige holde den her plade? Hvad? Hvad hedder du? Mig? Ja. Jeg hedder Tu. Så forstyrrer du arbejdet, eller hvad siger du? Det er det, du gør nu. Hvad snakker du om? Jeg står i gang med en mand, der sover. Flyt jer for helvede! Flyt jer! Tak skal jeg have. Hold da vågen for helvede! Jeg tror, jeg har slået hovedet også. Nej, det er hver gang. Ja, det er hovedet der, det er vej. Jeg kan ikke se noget. Hvor er du henne? Jeg ved det ikke! Hold den der! Lys på for helvede! Ja, skal vi nok få vise dig sammen, min far, så du kan gøre ham for at drikke. I må gerne kunne åbne døren, og vi har de der datanøgler til dem. I må gerne kunne åbne dem. Vi prøvede altså. Okay, jeg sender jer nogle tekniske nøgler til jer, så skal I nok kunne åbne dem, okay? Okay. Kan du åbne dem nu? I bliver nødt til at køre tilbage. Giv mig lige 2 sekunder. Fuck, hvor har jeg optur på! Og så er det lige mørket derinde. De to læger, de fortjener den største fucking ros, jeg har givet i længere fucking tid. Det mener jeg dybt fucking seriøst. Så fucking fedt. Fuck, hvor det nice. Jeg skal have deres fucking navn, det skider jeg på. Selvfølgelig. Let belone. Ramon. Hold kæft med lort, mand. Ramon. Ja? Jeg må ikke køre motorcykel i 14 dage. Nej. Jeg mener det. Pis. Hallo, drengen. Jeg er tilbage. Yes, jeg skal prøve din underskrift og din underskrift. Jamen, ja, selvfølgelig. Jeg har lige skrevet under. Jamen, det er til hans kollega, er jo, at han er ude af... Ja. Siger du ikke? Åh, min nakke, mand. Hvad laver I? Hvad skete der? Wow. Martin! Martin! Jeg blev slugt af bilen! Wow. Fuck, hvor sygt. Jamie? Nej! Jeg bliver taget til fange. Jeg bliver skudt. Jeg ligger i vandet. What? Sæt på bunden. Han finder mig jo aldrig dernede jo. Oh my god. Flip. Du okay, KB? Du er fandme Søren. Fifth order. Jamen, vil du ikke problem. Først gøre det senere, når vi har flere drenge i byen? Men det var bare meget rart. Nej, jeg tænkte, vi kunne fortælle det videre til dem. Altså, vi kan da også godt vente, til vi kan snakke med dem. Hvad fuck skete der der? Hvad fuck skete der der? Hvad skete der? What?
der pedal, pedal. Goddag, goddag. Jeg er på vej ned til ham, der ligger på broen. Det er i orden, min ven. Pas på vandet, der hejer i vandet. Okay, min ven? Er han i vandet? Ja. Pis! Jeg vender om og henter noget dykkerudstyr. Jeg er tilbage om lidt. Det er motoren, min ven. Motoren, motoren. Når Peter Pedal ankommer til politistationen. Okay. I skal ikke grine af Tue. Sådan snakker Tue. Det bliver så godt, det her. Men så, skal vi ikke gøre noget? Hvorhen? Jeg har også en metropolis. Modtaget. Jeg følger efter dig, ven. Åh, oh. Nej! Er du klar? Klar. Jeg løfter. 3, 2, 1, gå! Og så, jeg går baglæns. Ja, kom. Ja, nu må lige holde øje. Vi ligger i det her, slukker. Ja, gør det. Er du klar? 2, 1, kom så! 1, kom så! What the fuck? Ja, virkelig godt. Ja, hun er lidt tung. Ja. Kom så. Åh, det er hårdt der, mand. Ja, det er det. Vi bliver nødt til at skynde os. Vi skal bare ud med en. Fuck. Ja. Kan du ikke lige... Lad os lige ligge her. Nej. Okay, men jeg tror den holder til den her til 12 volt her. Hvis du lige holder pladen. Ikke? Ja, 2 sekunder for helvede. Jeg står lige og opererer. Nå, hvor kom I fra? Ja, hold den her plade. Er du okay? Ja, okay. Okay. Det kommer sgu ikke til at have det så godt, du. Jeg håber, I kunne lide, hvad I så, og hvis I synes om materialet, så gør mig lige en tjeneste at trykke abonner på skærmen her, og eventuelt give mig et like og smide en kommentar, så vil jeg være super, super glad. Jamen, jeg håber, vi ses her næste gang, og ser frem til en part 4 af Watcher Communication, så vi ses lige pludselig, venner. So it gets out.